En salatbar med eller uden? Uden. Ja, og hvad hedder du? Nikolaj. Jeg hedder Helene, jeg er 44 år, og jeg arbejder her i 2 år. Jeg elsker mit arbejde. Det er godt at arbejde her. Jeg er glad for mit arbejde. Møder op hver dag. Bedst med mit arbejde er mad til børnene. Vi laver til selvbord, og vi laver sandwich, og det er ved at boller. Nogle gange har vi travlt, og andre gange har vi ikke travlt. Det er nogle gode kollegaer. De er rigtig søde at arbejde sammen med. Vi har det dejligt, og vi hygger os, og har det godt. Og griner og pjatter og alt muligt. Og hører musik, der er vi med om. Fordi vi hjælper hinanden herude. Meget samarbejde. Jeg har fået mange nye venner af at arbejde her. Det er nogle nye venner, jeg har fået her. Det er dejligt at være sammen med dem. Så de har kaffe deroppe? Ja. Det venter vi med. Hvad er det, der gør, at du har lyst til at komme på arbejde hver dag? Det er mine venner og mit arbejde, jeg godt kan lide og alt sådan noget der. Helena, vil du komme med herover og hakke gurker i dag til snakbar? Ja. Personalet er sjove. De er lidt fjollede og lidt søde og vi er rare og hygger os og alt muligt sammen med os. Så mangler også nogle tomater. Dem skal jeg til dig. Tak skal du have. Jeg godt kan lide samarbejde med børnene og sådan noget. Snakke med dem og sådan noget. Jeg godt kan lide at arbejde i køkkenet. Og servere mad for børnene. Så kan man i hvert fald komme herud og arbejde.